Vi har forsøgt at lave den første destillerede økologiske mjød i verden. Den her rejse, som det er at være iværksætter, og hele tiden udvikle nogle ting, se nogle sider af sig selv. Og se, at der er andre, der faktisk bliver glade for det, man laver. Det er faktisk det, jeg synes, der er mest interessant. Jamen, jeg ved ikke, om jeg nogensinde når i mål. Men så længe jeg har det sjovt på vejen derhen, så er det målet.